I løbet af et år er der mange, der går ind ad døren på TV MidtVest. Ned ad trappen og hen til kursuslokalet for at være med på vores videokursus. Deltagerne på videokurserne her, ja, det er noget af en blandet forsamling, der kommer ned og bruger de her kameraer. Fra de private, der gerne vil lære at filme og ikke mindst redigere familievideoen, til den anden ende virksomheder og studerende, hvor der er en helt kommerciel vinkel på. Jeg elsker det her. Det ærlige valg. Naturmælk. Som for eksempel en flok studerende fra Handels Ingeniørskolen i Herning, der forleden var nede og skulle lære at producere en video. Jeg har nu ringet op til et par af de studerende fra netop det hold, der var med fra HH. Hvordan var det at være med på det her kursus? Det var rigtig godt at være med på kurset. Vi fik rigtig meget ud af det, det var fedt at komme ud og lave noget praksis. Vi lærte teorien, og så var vi ude at filme. Vi er økologiske, det er naturmælk. Det ser måske lidt svært ud til at starte med, men når man først får det ind under huden, så er det faktisk meget, meget nemt. Nu skulle I jo lave en opgave for en konkret virksomhed, nemlig Naturmælk. I skulle være med til at brande deres navn og så videre, og efter I har været på videokursus, hvordan er det så gået? Jamen, de er jo kommet i det lokale medie dernede i regionalnyhederne TV Syd, og så er de kommet i TV Syd Radio, og kommet i lokale aviser nede i Flensborg og i Ugeavisen dernede også. Og der er nu over 6.000 hits på YouTube. Jeg tror faktisk, vi har 7.000. Ja. Så det er rigtig godt. Ja. Tak skal I have. Vil du også lære at bruge video i din markedsføring, ja, så har du nu chancen, fordi på vores januarkursus er der lige nu få ledige pladser tilbage. Senere på året, der har vi også premiere på vores DSLR-kursus. Altså et kursus, hvor du kan lære at lave video med et stilbilledekamera som det her, og så endda i HD. Jeg håber, vi ses. Nova Media Kursus, så kan du lære det.